Hej. Hej. Hvad hedder du? Agnete. Vil du være min kæreste, Agnete? Ja. Okay. Nej, hvor er her smukt. Nå. Nu skal du ikke sætte dig for godt til rette. Hvorfor ikke? Fordi snart kommer børnene. Så, lille skat. Mor elsker dig. Mor elsker dig. Kære havmand, må jeg tage op til England? Jeg kan høre landets klokker fra kirken. Okay. 3 betingelser. 1. Du må ikke vise dit hår. 2. Du må ikke sætte dig hos din mor. Det er bare væk. 3. Du må ikke bede til ham der Gud der. Okay, kære havmand. Så skal du snart være tilbage. Ja, jeg kommer tilbage til mine børn. Hej. Hvor har du været? Jeg har været under havet med min havmand. Og hvad har du så fået ud af det? Jeg har fået 7 sønner og guld af min havmand. Var det værd? Næh. Hvor har du været, Agnete? Jeg har været oppe i kirken hos min far. Jeg kommer aldrig tilbage. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met